Raptoren Bent. Ja. Velkommen tilbage, kære seere. Siden vi sidste gang forlod det magiske konge i København, så har Raptoren Bent fået sin helt egen lejlighed på Istergade. Okay, fået, altså Bob. Han løb sådan set bare derind og spiste alle, der boede der. Men ved I hvad så skete? Ja, politiet kommer, de var sådan lidt. Du må altså ikke gå ind og spise folk fra Istergade. Ja, politiet og jyder, jeg ved ikke rigtig hvorfor. Roll with it. Men de sagde i hvert fald, at Raptoren Bent han skulle i retten. Men så ja, næste dag, så blev Raptoren Bent altså taget i retten. Og dommeren sagde det her. Hvorfor er det en raptor op foran mig, altså? Det er da fuldkommen vanvittigt. Jeg har ikke engang lyst til at have det her job her, og så sender jeg en fucking forhistorisk væsen op mod mig, som jeg skal åbenbart henrette for. Altså, min mor gad ikke engang. Min mor ville have, at jeg skulle have det her arbejde. Så jeg vil bare hjem og knække den af. Nu hvor vi egentlig tænker over det, så har vi fundet ud af, at rent faktisk ikke er nogen del i dansk lovgivning, der har noget mod raptor, så jeg tror, du er fri. Så nu kunne Raptoren Bent endelig gå ud på gader og stræder en fri raptor, og det skulle selvfølgelig fejres med Domino's Pizza. Men desværre så gav Domino's Pizza altså ikke at bringe ud den dag på grund af ting, så Bent han blev selv nødt til at gå ned og hente sin pizza. Og hvad gjorde Bent, da han endelig kom ned til Domino's? Jo, han spiste alle de mennesker, der var der, fordi selvfølgelig spiste han dem alle, fordi det er fucking anden episode, han har spist 50 fucking mennesker. Men der var en, der ikke var et menneske. Det var selvfølgelig Raptoren Bents ærkerival, anden Andrik og hans bedste ven, Michael. Jeg gider ikke lave jokes mere. Fuck det her. Du mangler stadigvæk side, men du skal.